Hej, det er Jesper fra Plastgrossisten. Tit bliver jeg spurgt om, hvad vores trapezplader kan holde til, og hvis jeg skal være helt ærlig, så ved jeg det ikke. Jeg kunne sagtens have lavet en video, hvor jeg snakkede om UV-beskyttelse og slagstyrke og millimeter tykkelse og alt muligt andet. Vi kan også bare prøve at udsætte de her plader for lidt virkelighed med ting, der falder ned fra himlen. Det kunne være en raketpind, det kunne være en grankogle, det kunne være naboens unger, der kaster med æbler op på taget, og hvad ved jeg. Så jeg har lavet den her lille opstilling. Det her, det er, hvad kan man sige, den tyndeste plade, vi har. Den hedder Skylon. Det er en 0,8 mm tyk plade af PVC. Det er en af dem, hvor man giver 10 års garanti mod guldning. Men altså, lad os nu se, hvad den kan holde til i testen her. Det første vi gør, det er en skruetrækker, der tilfældigvis falder ned fra himlen. Lad os prøve at se, hvordan den klarer den test. Og den her standardiserede test, der måler jeg fra toppen af billedet, og så håber jeg, at jeg sådan nogenlunde kan ramme pladen. Lad os se, hvad der sker. Det gik jo egentlig meget godt. Skruetrækkeren, der falder ned fra himlen. Jeg ved godt, det er ikke super sandsynligt, at der falder skruetrækkere ned fra himlen, men altså, man ved jo aldrig. En svensknøgle af de lidt større, det her det er en 250 mm svensknøgle, det er sådan en halvtung en. Lad os se, hvordan den går igen. Fra toppen af billedet, det var der. Det kunne den ikke holde til. Skruetrækkeren, der gik det, men altså svensknøglen, der røg den igennem. Okay. Lad os så tage en plade, der er lidt stærkere. Den her, det er en Eslon. Den er 1 mm tyk. Det er en af dem, hvor man giver 15 års garanti mod guldning osv. osv. Men lad os se, hvordan det går i testen her. For retfærdighedens skyld, så starter vi lige med skruetrækkeren, bare for at se, om den kan holde til den. Det kunne den godt. Lad os se, om den kan holde til svensknøglen. Det kunne den godt. Så må vi et trin op ad stigen. En hammer, en lægtehammer, der falder ned fra himlen. Lad os se, hvad der sker. Det kunne den også holde til. Jamen, så er der jo kun én ting tilbage, det er at finde ud af, hvad kan den holde til. Ja, jeg fik da lavet en bule i den. Jeg ved ikke, om I kan se her. Det blev lidt skæv, men altså, der er ikke kommet hul på den endnu. Så vi samler lidt her. Jeg tror ikke, jeg lige får hul på den plade her lige foreløbig. Og det er altså kobenet, og jeg vil sige, jeg slog godt til. Jeg vil ikke slå sådan over min egen tær. Det er i hvert fald helt sikkert. Så det var PVC-pladen. Jeg synes egentlig, den klarede det ganske hæderligt. Hvad sker der så, når man skifter til polycarbonat? Polycarbonat er jo kendt for at være et meget slagfast materiale. Jeg har dem i 2 varianter, en glasklar og en røgfarvet, og jeg tror, vi tester den røgfarvede. De er lige tykke, det er 0,78 mm, mener jeg det er. 15 års garanti, ganske udmærket, men jeg tror, vi lettest kan se, hvad der sker på den røgfarvede. Så det er den, vi starter med. Skruetrækkertesten først, cirka 1 meters højde. Der var jeg nær blevet spidet. Jeg kan se, der kom et mærke, men ikke mere end, jeg kan måske lige skimte den her. Det er da også, hvad jeg vil forvente af en nedfaldende skruetrækker. Lad os se, hvordan det går med svensknøglen. Ganske udmærket. En bule, men ikke nogen huller. Spørgsmålet er, jo, jeg kunne faktisk godt rette den ud. Så er det hammeren. Fra toppen af billedet, det var der. Ingen huller, og jeg kan rette den ud. Så er der kun kobenet tilbage. Lad os se, hvordan det går. Ingen huller. Det er der, ja. Ingen huller. Lidt skrammer. Vi kan da godt lige give den en til, bare for at sige, så har den fået, hvad den skal have.
Går lige helt tæt på her. Der er lidt skrammer i pladen. Det vil der helt naturligt være, når man har givet pladen sådan en omgang. Men der er ingen huller, og den vil stadigvæk være helt tæt. Så det var dagens test af trapezplader. Hvis du har en god idé til, hvordan vi kan teste de her plader yderligere, så skriv i kommentaren her under videoen, hvad du foreslår, vi skal gøre, og så skal jeg prøve at se, om vi kan finde en god måde at teste det på. Tak fordi du kiggede med. Vi ses.